Godt. Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan strukturere de her scripts, vi så på, hvordan man kunne lave lige før. Og det er ikke altid, man er interesseret i, at hele scriptet skal køres på en gang. Hvis man sidder og laver noget og retter en bestemt del af scriptet til, er man ikke interesseret i, at resten af koden skal køres. Det kan være, at det tager lang tid at køre det, og det kan også bare være, at det forvirrer det, man egentlig har gang i, fordi det kun lige en linje eller to, man skal have fikset. Og til det formål, der kan man opdele et MATLAB script i det, vi kalder celler. Og man laver en celle ved at skrive to procenttegn efter hinanden. Så det er jo sådan en kommentar, som også fortæller noget om, at her skal vi dele det op i en blok for sig selv. Og når jeg nu vil starte på en ny celle, jamen, så skriver jeg procent procent igen. Og så kan jeg prøve at se, jamen, hvad kommer der egentlig ud af den her del. Godt. Så når jeg nu har lyst til det, så kan jeg gå ind i en blok her, og så kan jeg enten sige, jamen jeg kan køre den her, jeg kan sige run, jeg kan sige run section hernede, run current section med ved hjælp af Ctrl Enter. Så hvis jeg gør det, så får jeg kørt jamen hele inputtet af den her blok, og det er så det, der kommer ud hernede. En lille ting, jeg ofte gør, det er at køre en kommando her, der hedder disp, egentlig for display, som tager inputtet og så bare skriver ud på en linje, og så kører videre igen. Fordi så har vi så kan man sige, jamen, hvad sker der hernede? Så hvis jeg nu kører den her kodestump, jamen, så skriver den plotter en funktion. Og det vi så mangler at gøre, det er at få funktionen til rent faktisk at blive plottet. Så jeg lige prøver at vise lidt om, hvordan man kan bruge MATLAB til at få lavet forskellige figurer. Det er noget, vi kommer meget tilbage til senere, så det er bare mere for at vise, at det er muligt at gøre. Godt. Inden vi kan lave en funktion, så skal vi lave en masse støttepunkter. Det vil sige, at vi skal finde nogle x-værdier, vi gerne vil tegne funktionsværdien op for. Og derfor siger jeg x lige med, og så en kommando, der hedder linspace, som så skal have tre input-parameter, har jeg tænkt mig at give den. Den mindste x-værdi, den skal generere, jeg siger, det er minus 3, og så kan vi sige den største, den kan vi sige 7, og så hvor mange datapunkter, der skal ligge imellem de her to. Hvis jeg nu lige prøver at køre den her med 10, så skulle den gerne lave en liste med 10 forskellige værdier, hvor den mindste værdi det er minus 3, og den største værdi det er 7. Og ser vi outputtet hernede, så passer det også meget godt. Vi starter ved minus 3 og slutter ved 7, og den sørger sig for at have et pænt spring fra element til element. Ofte er man ikke interesseret i at se alle resultaterne, og man kan undgå at se dem ved at sætte et semikolon bagefter. Så kan vi regne nogle tilhørende y-værdier. Lad os bare bruge sinus til x som funktion. Og kører den, så får jeg at vide, jamen, hvad er for alle x-værdierne her, hvad er den tilhørende y-værdi? Og det er så det, der bliver vist hernede. Så nu har jeg ting til at ligge i henholdsvis en x-vektor og en y-vektor, som begge indeholder lige præcis 10 værdier, fordi det var det, jeg havde bedt om hernede. Og så kan jeg bede MATLAB om at oprette en figur, eller siger, jeg kalder den lige figur 1. Og figuren, der skal jeg, på figuren, der skal jeg plotte nogle x-værdier mod nogle y-værdier, og det var dem, jeg havde beregnet lige før. Og så kan jeg sige Ctrl Enter, og så kører den her stump. Og så viser den vores funktion, og den ser godt nok kantet ud. Okay. Det skal vi lige se, om vi kan gøre noget ved. Og problemet heroppe, det er, at vi ikke har brugt særlig mange punkter til at plotte den her funktion med. Hvis jeg lige ændrer lidt her, så kan jeg sige, at jeg vil gerne have tegnet op med punkter. Og så har vi et plot. Godt. Så det jeg fik gjort her, det var, at jeg i stedet for at trække en linje mellem punkterne, så satte jeg en ring ind alle steder. Jeg kan også kombinere det ved at sætte sådan en bindestreg O på, og så kan vi se, hvordan det ligger her.
Og grunden til, at funktionen ser ud til at være så kantet, som den er her, det er, at vi ikke har brugt særlig mange punkter til at tegne den op med. Så vi kan prøve at plotte nogle, eller bruge nogle flere punkter til det, så vi skulle vi gerne bruge 100 punkter i stedet for 10. Og så har vi ændret i det, og så er vi egentlig bare interesseret i at køre den her stump kode igen. Så Ctrl Enter, og så ser vi resultatet herover. Så langt, så godt. Og nu begynder den faktisk at ligne vores sinusfunktion rigtig meget, og det skulle den også gerne vil gøre, fordi det er faktisk den, vi kender. Godt. Og så outputtet hernede, det fortæller mig, hver eneste gang jeg har gjort eller kørt den her kodestum, så kan jeg faktisk se, at den har efterladt et spor hernede. Så jeg ved, om den har gjort noget eller ej. Nå. Det er jo meget godt at kunne plotte en funktion, men det kunne også være sjovt, hvis vi kunne plotte noget andet omkring den her funktion, der kunne være interessant at se på. For eksempel funktionens hældning. Og jeg ved godt, at vi kan begynde at differentiere den, som vi har lært i gymnasiet, og bruge de og de regler til det. Sinus ret lettere at differentiere, så det bliver bare til cosinus. Men hvis vi nu kunne lave noget, der virkede, uanset hvilken funktion vi nu kastede efter den, så lad os prøve at se på det. Og igen, så plot. Laver jeg sådan en disp her til at starte med, der fortæller, hvad det den her kodeblok gør. Det kan også være en kommentar. Når det er en disp, så kan jeg bare se det hernede i command window. Og så ligesom før, så kan jeg sige, hvad er det for et område, vi vil plotte over, og hvor mange værdier vi vil have. Og så for at komme videre her, så kan vi tænke på, jamen, hvordan er den afledte af en funktion defineret. Det har vi snakket lidt om i matematikundervisningen, så det vil vi ikke komme så meget ind på her. Men det er groft sagt en lille ændring i y-værdi, delt med en lille ændring i x-værdi. Så vi skal finde ud af, hvor langt skal vi gå hen mellem de to x-værdier eller input-værdier til funktionen, vi kommer til at se på. Og lad os bare sige, at vi går et lille stykke ind med 0,1. Den gemmer vi i h. Og så skal jeg bestemme vores y-værdier. Og lad os bare tage sinusfunktionen fra før. Vi kan altid bytte den ud med noget andet. Og så vil jeg gerne. Så det er præcis det samme, som vi har gjort før. Og så vil jeg gerne bestemme vores funktionsværdier. Men hvor man så bare har flyttet x-værdien en lille smule længere hen, nemlig den her størrelse h. Og så for at bestemme den afledte af y, den jeg kalder dy her, så skal vi så se på forskellen. Jamen, hvad er forskellen mellem yh minus y? Altså den forskel, der er fra y, når vi er gået en lille smule ekstra hen i forhold til, hvor vi stod henne før. Og så skal vi dele med, hvor langt vi er gået hen, det er størrelsen h. Og så kan vi gøre det, vi har gjort før. Vi kan lave en figur, kalder en lige figur 2. Og så kan vi for det første plotte den funktion, vi er vant til at se. Vi kan lige plotte den med blå, eller blue for b her. Så kan vi sige hold on. Og hold off herop. Og så, hvad mangler mere, så vil vi gerne plotte den afledte. Den kan vi plotte med en rød farve for eksempel. Og så lad os prøve at se, jamen, hvad sker der her, når vi kører kodestumpen. Så får jeg pludselig tegnet to funktioner op. Og det fine ved de her to funktioner, det er, at vi har kun forklaret, hvordan den blå kurve ser ud, fordi vi har sagt, det er sinusfunktionen. Den røde har MATLAB selv regnet ud ved at gå et lille stykke ekstra hen, og så se, jamen, hvordan er hældningen på det her stykke. Og det er så det, den tegner op med den røde kurve. Så hvis ikke man er i stand til at differentiere noget analytisk, så kan man måske få MATLAB til at hjælpe sig med det, og det kræver ikke meget mere kode end det her. Det er ikke noget kode, jeg forventer, jeg bare kan sætte jer ned og skrive ind på nuværende tidspunkt, men det giver jer en god idé om, jamen, hvad kommer vi til at kunne her i MATLAB. Godt. Vi kan nogle gange så løber man ind i
i det her med, at man har en dum kode, man gerne vil køre igen og igen og igen. Og det kan være fint, hvis man kan gemme den funktionalitet i en fil for sig selv. Så lad os prøve at se, om vi kan gøre det. Lidt ligesom vi har lavet et script her, hvor vi har skrevet ned, jamen, hvad er opskriften på at lave den her figur. Så nogle gange vil man gerne have en opskrift, hvor man så kan sende nogle informationer videre til den her opskrift. Og lad os lige prøve at gøre det. Det har jeg gjort hernede. Vi tager lige en ny blok hernede. Der er en funktion, der hedder sinus til x delt med x, og den funktion, den kalder man normalt for sinc, sinc, og den er egentlig bare defineret ved det her udtryk. Men hvis jeg gerne vil slippe for at skrive det her udtryk hver eneste gang, jeg skal gøre noget med funktionen, jamen, så kan jeg lave min egen funktion, der implementerer den. Og det har jeg gjort herovre. Jeg har lavet en helt tom tekstfil, givet den navnet sinc.m, og så har jeg fyldt følgende indhold i den. På den første linje har jeg skrevet function, så har jeg skrevet et navn på det, jeg gerne vil returnere fra funktionen, i det her tilfælde res. Det kalder jeg langt de fleste resultater. Kalder jeg outputtet for en funktion i langt de fleste tilfælde, så siger jeg, at rest den skal være lige med, og så er navnet på funktionen, og den skal passe med det navnet på filen, funktionen ligger i. Og så her til sidst, så siger jeg, hvad er det, der er input-parameter til den her funktion, så når jeg kalder den her sinc-funktion, så får den en værdi ind, og den værdi, den kommer ind, den hedder x inden i funktionen. X kan være en halv, den kan være 10, den kan være en million, det kan være alt muligt. Men når vi har sendt den ind i det, så kan vi henvise til værdien, som vi kan henvise til enhver anden variabel med navnet x. Og så har vi en enkelt linje kode hernede, der beregner, hvad er værdien af res, som er det funktionen skal returnere, fordi res står herop. Og så kan vi indsætte det matematiske udtryk, vi skal bruge. Så nu har vi bestemt, hvordan den her sync-funktion skal se ud. Lad os lige prøve at se, om vi kan plotte funktionen og dens afledte. Så vi kan copy-paste alt det der. Opdaterer lige den kommentar, der bliver skrevet. Så alle de steder, der står sin, så kan vi skrive sinc. Og så se, jamen, hvad kommer der ud af det. Jeg håber, det fungerer. Der skete så ikke særlig meget. Nå, lad os prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad der er egentlig sket her. Noget af det, der hjælper os lidt, det er det resultat, der står herovre. Eller det er nogle af de ting, der står herovre. Lad os lige få styr på, hvad der egentlig sker. Når vi kører den herovre, så kommer der ikke noget interessant i plottet. Det er selvfølgelig ærgerligt. Men vi kan prøve at se på, jamen, hvad sker der efter hver enkelt linje, er der sket det, vi egentlig gerne vil have, der gør. Og den første her, det får vist den her linje, eller stum tekst hernede, det virker fint. Så sætter vi x til linspace. Det ser også ud til, at vi har fået noget med 100 værdier heroppe. Det er typen dobbelt, altså et tal. Så har vi h, der bliver sat til 0,1. Den er også over, så det virker fint. Og y bliver til sinus eller sinc af x, og der vil jeg forvente, at den bliver 1 gange 100 i størrelse. Men den gemmer kun en enkelt værdi, så der er et eller andet, der går galt ned på det her sted. Så lad os prøve at se nærmere på funktionen om og hente ud af, jamen, hvad sker der rent faktisk her. Jeg har så lidt en idé om, at der mangler et punktum her. Vi kommer tilbage til hvorfor, men det er noget med, at man gerne vil tage en vektor, som er resultatet herop, og så dele alle elementerne i den vektor med alle elementerne i den her vektor, nemlig x'et bagefter. Godt, så ser det meget bedre ud. Så det vi får plottet nu, det er til dels vores sinc-funktion, der ligger her med den blå kurve, og den afledte igen, den røde kurve her. Og hvis vi har lyst til det, jamen, så kan vi
prøve at se på, jamen, hvad sker der, hvis vi får nogle større værdier herudaf 17. Og det ser ud som om, at udsvinget bare falder til noget mindre og mindre, jo større x-værdien bliver. Så. Og nu kan jeg faktisk også se, at værdierne, der kommer til, ikke herude, giver mere mening, fordi y, den indeholder nu også 100 værdier, ligesom x, og yh gør det samme, og dy gør det samme. Så nu har vi alle de ting, vi skal have fat i. Godt. Så det, vi er i stand til nu, det er, at vi kan tage en stum kode, vi kan skrive det i et script, så vi kan køre det, når vi har lyst til det. Og vil vi også gerne, så kan vi gemme en stum kode i det, vi kalder en funktion, som er som for form for udvidet script, hvor vi også kan sende værdier ind til den. Og det betyder også, at jeg kan bruge den fra kommandolinjen og sige, jamen, hvad er sync til 0,1 for eksempel. Så får jeg at vide, at svaret er det her. Vi kan prøve at lade den gå endnu tættere på 0, og se, hvad sker der her. Så langt, så godt. Har vi ellers mere? Jo. Sync har et problem. Fordi hvis vi sender 0 ind i den, så ifølge opskriften på sync heroppe, så skal vi tage sinus til 0. Det giver god mening. Det er 0. Og så skal vi så dele det med 0. Og det er et problem. For et eller andet delt med 0, hvad hulen er det? Vi kommer til at se nærmere på det lidt senere i kurset, når vi skal snakke om grænseværdier. Men når vi skal undersøge, jamen, hvad er værdien af det her, så en måde at gøre det på, det er at sige, jamen, vi starter med at sætte en værdi ind, og så kommer den tættere og tættere på 0. Og så ser vi, jamen, hvad sker der rent faktisk med værdien af funktionen, og den ser ud til at gå mod en værdi på 1. Nu har vi kun 4 decimaler med her. Det kunne være, at vi gerne vil have lidt mere. Så jeg skal format long for at bede MATLAB om at få nogle flere decimaler med. Og det jeg gjorde her, det var, at jeg lige sagde pil op. Og så kan jeg få lov til at gå frem og tilbage i historikken og se, jamen, hvad har jeg egentlig gjort tidligere. Så kan jeg sætte et 0 mere på og sætte en frygtelig masse nuller på, hvis det er det, man har lyst til. Og så får vi en idé om, jamen den går nok faktisk mod værdien 1. Vi kommer til at se senere i kurset, at det er også det rigtige, den gør der. Godt. Så langt, så godt. Nu er vi i stand til at strukturere vores kode i scripts og i funktioner. Og det kommer jeg til at bruge rigtig meget i løbet af resten af kurset. Men det skal vi nok vende tilbage til.